morfar. Kom så, Moffe! Det er jo det der ødelæggende. Ja. Og et kæft måde at følge op på. Men altså. Ja, det er ikke godt, der er ved at være udsolgt efter en omgang. Jeg tror, jeg vil gå over til de arrangører og sige, ved du hvad, som en gammel erfaren rotte i det her, Ja. så lav det om nu. Ja. Så kan de køre ind igennem eller et eller andet. Jo, eller også kan de tage det bænden, så de bare skal over den første, den dobbelte, fordi den er god nok. Ja, præcis.